Nu skal vi først ud på de sociale medier og til et amerikansk tweet. Det glæder jeg mig til. Ja. Som skabte debat i løbet af de seneste uger. Det er nemlig det her. Og der står: Min største fejl i 2014 var, at jeg ikke formåede at få UFO-dokumenterne offentliggjort. #sandheden er derude. Og det her tweet, det stammer fra Barack Obamas tidligere rådgiver John Podesta forleden, da han offentliggjorde sin fratrædelse på Twitter. Og det er altså sådan en tweet, der for alvor har sat gang i UFO-spekulationerne, blandt andet i USA. Fordi betyder det, at Det Hvide Hus ligger inde med dokumenter, der indeholder oplysninger om, at vi altså ikke er alene i universet? Det mener du slet ikke er så usandsynligt endda, Frederik Uldal. Godmorgen og velkommen. Godmorgen, tak fordi jeg måtte komme med. Ja, og tak fordi du vil være her. Du er fra den forening, der hedder Exopolitik Danmark. Du er formand. Ja. Og det er en forening, der arbejder for åbenhed om UFO-dokumenter, altså forskning i UFO-teorier sådan på universitetsniveau. Den her udmelding, som John Podesta han kom med her den anden dag, hvad hentyder han til i sit tweet? Ja, det er jo svært at vide jo, altså, men han er kendt for i mange år at have haft interesse i UFO-fænomenet. Helt tilbage fra, da han var stabschef for Bill Clinton i 90'erne, har han nok fået den her interesse for UFO, og så er han jo han kendt for at være X-Files-fan, og har sådan den der lidt populære tilgang til det, men samtidig har han også en seriøs tilgang til det. Og han har altså i mange år snakket for, at man skulle simpelthen have afklassificeret nogle UFO-dokumenter i USA. Blandt andet er han kendt for i 2002 at have ved en pressekonference i National Press Club og have sagt, at nu må USA se at blive mere åben omkring UFO-fænomener og begynde at tage det alvorligt og få åbnet dokumenterne. Det er altså en nu tidligere stabschef. Han har altså også været stabschef for Bill Clinton. Det er jo altså ikke hvem som helst. Nej. Hvad er det for dokumenter, han taler om? Det ved vi selvfølgelig ikke, fordi de stadigvæk er hemmelige. Men hvad spekuleres der om, at der står i de her dokumenter? Jamen altså, dem, som er meget sådan, hvad skal man sige, ude på den ene side, altså dem, der er meget UFO-troende, det vil jo sikkert sige, at i de her dokumenter, vil det blive afsløret, at jorden bliver besøgt af rumvæsener. Og andre vil jo sige, det er måske militære hemmeligheder, der står i de her dokumenter, så man ved ikke rigtigt, hvad det er, han hensyder til. Men det er sådan rimeligt at antage, at det i hvert fald ikke er noget, han har tweetet for sjov i hvert fald, fordi det er rimelig veldokumenteret, at han har haft interesse for de her emne i mange år. Og han har også skrevet forordet til en bog, hvor der er en masse militærvidner og piloter som med høj rang, der er stået frem efter den kolde krigs afslutning. Der har han skrevet forordet til den her bog, og ligesom støttet op omkring den her aktivisme, der er om at få mere åbenhed omkring UFO-fænomenet. Så hvis man spurgte ham, så ville han helt sikkert sige, jamen altså, der er et fænomen, som er virkeligt, men hvad er det? Det må vi se at få belyst. Ja, og i Exopolitik Danmark, der tror jeg ikke nødvendigvis på sådan små grønne rummænd og flyvende tallerkener. Men I er overbeviste om, at der i universet er noget højt avanceret teknologi, som vi ikke ved, hvem ejer. Ja. Og det lyder også sådan lidt langhåret. Hvad vil det sige? Jamen altså, det er efterhånden så veldokumenteret. Altså selvfølgelig de fleste sager, UFO-sager, som jeg plejer at sige, 98% af dem måske har jordnære forklaringer, men der er en lille hård kerne af nogle UFO-sager, som er meget, meget, meget svære at forklare. Og der er efterhånden så god evidens for den her teknologis tilstedeværelse. Altså, der er noget teknologi tilsyneladende, der kan bevæge sig med meget, meget høj hastighed. Flere tusind kilometer i timen, står bræt op og flyve i en anden retning. Hvad er det for en teknologi, spørger vores forening. Vi vil gerne have rejst det her fænomen op til en lødig samfundsdebat. Og hvad er det for nogle spottings, eller hvad man skal sige, hvad er det for nogle observationer, man har, der gør, at du mener, der altså er så god evidens for det, at man kan sige, der er noget teknologi til stede i vores luftrum, som vi ikke kan forklare? Lige præcis. Altså, det er meget veldokumenteret, at der i forbindelse med atomvåbenopbevaring og atommissilbaser under den kolde krig har været observeret UFO'er i nærheden af dem, både i USA, men også i Europa og sågar også i Sovjetunionen, at der har været en eller anden aktivitet i forbindelse med atomvåben, med UFO'er, hvor atomvåben enten er blevet lukket ned, eller simpelthen de er blevet sat ud af spillet, om man så må sige, i nogle episoder, men også har været ved at blive startet op. Så der er en eller anden meget, meget tydelig forbindelse mellem interesse mellem UFO'er og kernevåben, som er meget veldokumenteret, som man kan dykke ned i, og det tager lang tid at studere det her, også sortere skidt fra kanel i det her. Men mange af de mennesker, der har stillet sig frem, og grund til, at du jo også står her og mener, der altså er evidens for det, det er jo højt skattet, højt rangerende, blandt andet militærpersonel, piloter osv., altså ikke bare det, der normalt karakteriseres som sådan UFO-tosser. John Podesta, lad os lige vende tilbage til ham, fordi han var som sagt stabschef under Bill Clinton, og altså også under Barack Obama, men tilbage i 2002, der sagde han sådan her under den her pressekonference, som du også selv hensyder til. Prøv at høre her.
I think it's time to open the books on questions that have remained in the dark, on the question of government investigations of UFOs. It's time to find out what the truth really is that's out there. Lad os nu sige, at de her dokumenter, som John Podesta taler om, at de indeholder oplysninger om, at der altså er andre livsformer, der besøger os her på jorden. Ja. Hvorfor bliver de så ikke offentliggjort? Hvorfor må vi ikke vide det? Ja, altså det er der jo mange spekulationer om. Jeg ved det jo ikke, men man kunne forestille sig, at det er jo en meget, meget, meget stor oplysning, og lige pludselig at skulle, hvis Obama han stillede sig op i morgen og sagde, jamen I så jorden får besøg af rumvæsener, så vil det næste spørgsmål være, okay, hvor længe har I været klar over det? Hvorfor har vi ikke fået at vide noget at vide før? Så det er en meget, meget stor samfundsforandring, som man vil kunne sætte i gang ved at komme med sådan en udmelding. Og så det kan godt være, at der er nogle meget, meget gode grunde til, at det her emne det ikke er fremme i lyset mere, end det er, og man simpelthen ikke vil offentliggøre det. Og det, der kan være, at der sker i de her år, det er sådan en langsom akklimatisering af os til at begynde at tænke den her tanke. Det er noget, der ikke måske alt for hurtigt, så der ikke går panik i befolkningen. Fordi jamen, altså, hvis den her teknologi den er til stede, jamen altså, hvis der er en teknologi, der har den her ydeevne, den kan flyve rundt på den her måde her, hvordan vil den ikke kunne ændre vores samfund? Altså, det må være rimeligt at antage, at den ikke kører på fossil brændsel, og hvorfor beskæftiger vores politikere sig ikke med det? Altså, det er jo noget, som vi er forening, som gerne vil have noget fokus på. Det kører nok ikke på fossil brændsel. Hvorfor bruger vi det ikke til at løse miljøproblemer, fattigdomsproblemer, alle de økonomiske kriser? Hvorfor bruger erhvervslivet det ikke? Burde erhvervslivet ikke være mere interesseret i det her? Og det er noget, man begynder at se en lille smule af nu, erhvervslivet begynder at interessere sig. Tænk nu, hvis at man kunne få fat i den her teknologi, ikke? Har man så lige pludselig 60-cifret økonomisk vækst, ikke? Altså, hvad vil der ske ved verden, hvis man fik adgang til sådan en teknologi? Det er et meget, meget, meget stort emne, det her. Det er meget stort, og det er jo også meget interessant, som du står og fortæller om det her. Men der sidder også med garanti nogen derude, der tænker, ja, Frederik, jeg vil lige prøve at spille en lille bid musik for dig. Prøv at høre her. Kan du høre, hvad det er? Ja, det kan jeg bestemt. Den har jeg hørt flere gange. Ja, det er jo selvfølgelig temaet fra X-Files. Og der er jo selvfølgelig også dem, der mener, at John Podesta jo blot er en mand, som du selv siger, inspireret af X-Files. En tosse, som i virkeligheden bare er en stor konspirationsteoretiker. Hvorfor mener du, at vi alligevel bør tage ham alvorligt? Jamen, det er jo fordi, han har den position, som han har, ikke? Og det er jo noget, han har sagt i flere år. Det er jo ikke bare noget, han lige har fundet på her nu. Og han har skrevet forordet til den her bog her, hvor mange af de her militærvidner står frem, ikke? Så han har støttet op omkring noget aktivisme. Og hvis man begynder at undersøge det, jamen, så finder man ud af, hvor stor et aktivisme, der egentlig har været omkring det her igennem de sidste 10-15 år. Og han har også været en del af det, så meget som han nu har kunnet. Så måske er John Podesta nu med til at starte en bevægelse, som I jo altså også går ind for, som handler om at åbne de her UFO-dokumenter, lade offentligheden få indsigt i dem, og hvad der så står i dem, det vil tiden jo altså så vise. Og så ses vi uden skyld igen, Frederik Uldal. Tak fordi du kom. Tak for det.